Så er vi med lidt en bund. Ja. Vi skal til Hårby på Fyns land. Vi skal på Dats Festival. Jeg har det. Nej, det tror jeg ikke. Sådan der. Jeg må lige få noget. For at få solskin og alt muligt. Jeg vil gerne have, at du ikke kalder mig stor fed røv. Men der er forskel. Ja, jeg synes bare, der er forskel. 100 drejer. Hvem er pølsejørn? Men han lukker. Han lukker. Ja, okay. Er det på dammer? Hvem er pølsejørn? Jamen, han lukker jo. Så det er jo lige meget, hvem han er. Han lukker. Det sagde en uvedkommende. Det er den vigtigste del. Det er den vigtigste del af legenden om pølsejørn. Det er, at han lukker. Så derfor skal Robert ud og skynde sig at have løgbrød. Det er virkelig... Er vi over i en mandrillen-reference? Nej. Det er der fra Las Vegas. To vidt forskellige universer. Nej, Las Vegas. Overhovedet ikke nogen sammenhæng der. Nej, Katjako er ikke med i mandrillen. Og når så Kasper han starter med at glimre på instrument, så går lyset op. Mod den amerikanske imperialisme. Det er nogle færlæs. Ej, hvor er du irriterende. Ja, der var der også kilden. Altså, det var jo også rigtig meget, da jeg var barn. Det kommer og går lidt nogle gange, hold mig. Var det hyggeligt? Så tæt. Det var meget koldt. Det var heldigvis ikke. Jo. Vi kunne lige så godt gå ind og rekognoscere, inden vi... Så er der også en form for vadefugl ved siden af. Det er det, vi ser af. Og der har vi jo ærkerivalerne nede under skarven. Ja. Det ser også bare skurkagtigt ud, den Ja, sammen. det gør den virkelig. Det er en skurkagtig fugl. Den er våd i bunden. Hvad skal vi nu? Vi skal i baren. vi har set det første stykke. Og nu skal vi være skidestive. Vi skal have stærk spiritus. Jeg skal lige have en kop te først.
haven. Nej, det. Nå, første morgen. Vi er klar. Første morgen. Nu skal de morgen. Hvad mangler du skal? Jeg kan ikke finde ud af det. Jeg synes, jeg har glemt noget. Det har vi helt sikkert. Så det er godt, der ikke er så langt. Nå, det er angst. Det er nu eller aldrig, Jeg Lotte. er angst og bange og ikke helt ung mere. Nå, vi går. Ja. Ja. Ja, fordi ellers så kan man komme ud bag i den vej, men der er jo ikke rigtig lavet en trappe op til scenen. Det tror jeg ikke, du kan. Er det midten? Ja, okay. Så er det ikke kan. Kasper, jeg kan være, at du kommer igennem herovre med de. Nu har vi så haft den fabelagtige Fornøjelse. at vi har spillet vores første eneste forestilling. Vi har spillet 2 nu. Ja, Hvordan var det? det var godt. Vi var Okay. gode. Hold kæft. Vi var gode. Velkommen i Nischen. Så skal jeg lige med ind i den. Ja. Så skal vi bare have nogle glas at hælde i. Ja, der er lidt råstof i bunden af nogle af dem. Og... Ja, gud. Vi starter med sådan der. Det er bad. Det er fucking bad. Fra Superbrusen. Brevfest er den bedste, er. 79 kroner. Så bliver det bare ikke bedre, du. Ej, skål. Ja. Se, og nu sker det faktisk igen. Prøv lige at se her. Det er ikke løgn. Jeg mener det er altid mig, der sidder med alt for mange glas med noget i. Hvor langsomt at tømme den, Lotte? Ja. Skål. Sikker Det er luren. altså ikke så galt. Det er ikke så galt. Det er vildt. Vi startede der, og vi sluttede der. Nu skal vi hjem. Nej, bliver de ved, de der? Ja, da. Ej, Det var for dans. Yes. hvor er det fucking bad. Hvor endte jeg med at smide min telefon? Var det en bad tur? Så bad Det var tur. en kæmpe bad. Har vi fundet den? Nej. Så Ligger bad. den i din taske? Var det en succes? Ja. Kæmpe succes, Arne. Vi var favoritterne jo. Hvad vil blandt nogen? Mange. Blandt flere. Men vi er trætte Så skal vi hjem og sove i nogle ordentlige seng. og få drukne. Ikke mindst. Vi håber, at chaufføren kan holde sig vågen, ellers så bliver det her det sidste, I ser til os. Det er lidt ærgerligt.